Hej og velkommen til Gåselines 5 bud på, hvordan du bliver en rigtig mandlig dame. Vi starter sådan her. Jo, mutterne skal være i orden. Ja, og derfor bliver vi nødt til... Jeg kender ikke Mikkel Kjæst, han har sådan en god mutter. Jeg elsker ham. Så skal vi lave armbøjninger. Og det gør vi sådan her. Vi skal lige have håret væk fra. Så begynder vi... Ja, det er jo. Så skal vi også lære at blive mandlig og mandlig og modig. Og modig og mandlig. Og det gør man sådan her. Ikke for højt, for jeg siger, så det er en god idé at finde for højt. Vi gør 1, 2 år, jeg er højt. Og så gør jeg 3. Ja, så skal jeg også lære at løbe. Ligesom Usain Bolt. Det er også meget godt ud. Men jeg kan ikke forstå, hvad han siger. Jeg er ikke så god til portugisisk. Hvordan er det nu, man snakker engelsk? Nå, det er lige meget. Vi begynder. Hop på stedet. Ja. Så skal vi også... Det er jo også 3 bud. 3 vigtige bud. Så skal I lære, hvordan man regner. Og regne, det er meget nemt. Vi begynder med stille og rolig plus. Nej, plus hedder det. Ja, plus. Og så, ja, det her hår trænger op til at blive klippet. Okay, vi begynder bare. Plus 2 plus 2, 5. 5 plus 5, 11. 11 plus 11, 23. Ja. Kan jeg minus? Ja, det er også meget nemt. 2 minus 2 er 0,5. Jeg bliver nok nødt til at ringe til min lærer. Lige et øjeblik. Hej. Ja, men jeg vil bare lige spørge om, hvordan det var. Er man nu minus 2 minus 2? 0? Altså, 0. Altså, et pi er aldrig et 0. Idiot. Nå, ja, man skal heller ikke bruge mobilfoner, når man er pige. Jo, så skal vi lære, hvordan man danser som en rigtig mand. Og det er altså ikke sådan noget, som piger gør. Det er sådan her. Så er vi styr på det. Og jeg har fået besøg af Axiana. Kom her. Giv mig lige... Nej. Jeg har aftalt, hvis man forsøger, om du så gad at rive det hår af. Fordi så jeg vil nemlig gerne blive til en Gustav og ikke Gåseline. Okay, er du klar på det? Hiv. Ja, så bliver man lige pludselig flot, hva'? Ja. Og så mandlig stemme. Jo, men han er også i dag.